slet ikke vores topfrækker. Jeg har slet ikke fået... Jeg har dræbt 16 og døde 4 gange. Nå, jeg går lige ind og spiser noget eller andet. Hvad gør han? Tror han, det er, jeg vil gå ind og spise mad. What the fuck? GG, Ben, ja, GG. Eventually. Hallo? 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 Hvem der? Det er stadigvæk Ben, ja. No. Oh. Vi har noget sejt. Nej, det er ikke dig. Jeg står bag dig. Jeg har ikke nogen kommet her. Jeg stod ikke. Hvad? Han stod der. Jamen, jeg stod... Holy shit! Shit my pants. On me, man. That was hacked. Den her, on me, man. Okay. Not there. What? Er det det samme? Vi skal bare gå B, seriøst. Seriøst, spiller game med ham. Det er så fuldt. Oh my god. Jeg vil lide det, Peter. Jeg tror du dækkede mig. Jamen jeg skal i gang med reload. Oh fuck, der er to af. Du er dækkede mig. Spørg mod. Jamen det er jeg ikke. Shut down, man. Jeg lægger rundt den der fucking smuk. Åh, oh, Nazi. Fuck, skidt for det her liv. What the fuck, billed. Oh my god, what the fuck, tag 87. What? Run, no time. Oh, man, what are you doing? No fucking time, dude. What the fuck are you doing, dude? Oh my god, what are you doing? Alright, fucking bad, dude. Oh my god, you are really fucking bad, man. I don't understand. How the fuck can you win that? You are insane. Okay, Ben. What the fuck? Oh no. Go! Yes! Du så dårlig! Jeg kan ikke hjælpe! Guys, kan I hjælpe? Nej. What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? He's right here. Oh, he tried to seduce me. Jesus Christ. Skills, man. Let's go. Let's fucking go. Okay, I gotta ask you a question. How old are you? Yeah. I'm 14. Let's go. Give me a P90 and rush P. Pidoski. Orange bomb. Boomba. Say pretty please. How? Say, oh my god! Oh my god. I'm so sorry. It was not meant to be. I'm sorry. Oh my god. Our love was not meant to be. Oh fuck, come on. Hvad laver I? Yeah! Stop med at snakke. Hold nu kæft. Du er bare så uhøflig, når du taler til ham. Hvad er det, Peter? Fuck! Det er det ikke. Så, bagfra. Han fejrer ned, og så søger vi. Nej, der er en, der ligger der. Oh shit, ingen fisk. Ha.
What the? Can anyone explain that to me, please?